Hvad tænker du, når vi siger Gaddafi, og hvad ved du om ham? Ja, han er terrorist. Han er lidt ligesom Osama Bin Laden, men han er bare sådan forekommeren, eller man kan sige. Eller han var før Osama Bin Laden, og Osama Bin Laden er ligesom Gaddafi, men bare kom efter ham. Tak. Du optager ikke mig. Hvad tænker du, når vi siger Gaddafi, og hvad ved du om ham? Han var diktator, og han er død. Og han boede i Libyen, og han gemte sig. Og det? Ja, og så var han ond. Hvad tænker du, når jeg siger Gaddafi? Jeg kommer til at tænke på Osama Bin Laden, fordi han var også terrorist, og det var Gaddafi også. Det er det, jeg tænker. Tak. Hvad ved du om ham? Jeg ved, at han blev skudt i hovedet i en ambulance. Han var en terrorist, og terrorister, de går ind for deres... Det er terror. Det ved jeg ikke lige. Ja, det var ikke det, men han havde i hvert fald stor magt i Libyen. Og man fandt ham i en sådan kloakrør, mener jeg. Og så blev han så skudt i en ambulance. Tak. Hvad tænker du om Gaddafi? At han er idiot, fordi han dræbte så mange mennesker. Hvad tænker du om Gaddafi? Svin. Hvad tænker du om Gaddafi? Jeg synes, han var en forfærdelig diktator, som gjorde en masse forfærdelige ting. Og jeg ved ikke lige sådan, hvad jeg tænker på, når jeg tænker på ham, men jeg synes, han gør i hvert fald mange forfærdelige ting. Og ja. Hvad ved du om Gaddafi? Han var en stor mand i Libyen. Hvad tænker du om Gaddafi? Jeg kan ikke lide ham, fordi han er ond. Eller det er han ikke mere, fordi han er død.